Hej alle sammen, og velkommen til det her sidste Formel 1 afsnit af Kims Motorsports hjørne i år, fordi at Formel 1 sæsonen den sluttede jo i dag, i går for jer, fordi at I kommer til at slå, lige for, I kommer først til at se den her video i morgen, men jeg optager den søndag aften. Men selve løbet, det var ikke rigtig noget at skrive hjem om overhovedet, det var faktisk mega kedeligt, synes jeg. Så derfor så skal vi ikke bare gør det kort og så sige, at det var Valtteri Bottas, der vinder, og det gjorde han foran Lewis Hamilton og Sebastian Vettel. Det var så ikke nok til, at Bottas kunne tage andenpladsen i mesterskabet, så mesterskabet slutter med Lewis Hamilton, Sebastian Vettel og Valtteri Bottas. Udover det, så havde Philippe Massa sit til Formel 1 Grand Prix i den her omgang i hvert fald. Man ved jo aldrig med ham, så det kan godt være, hvis William står på mangler en kører midt i sin næste sæson, at de så hiver ham ud igen. Men altså indtil videre, så er det i hvert fald det sidste løb. Og så lad det være det for det her løb, og så går jeg i gang med det, jeg lovede i sidste afsnit, det er torsdags, med at snakke om, om sæsonen, og sådan ligesom, hvordan opledes jeg synes, den er gået. Generelt så har det været en spændende sæson, fordi at mesterskabskampen var tæt et langt hen ad vejen. Det var bare lidt ærgerligt, at Lewis Hamilton og Mercedes dominerede så meget siden sommerferien, men til betragtning af, hvor meget de dominerede årene før, så er det alligevel en forbedring. Og så må man også bare sige, at Lewis Hamilton han slået en masse rekorder i den her sæson, hvilket jo så egentlig også retfærdigt gør rimelig meget, at han vinder sin fjerde titel. Selvom jeg selvfølgelig helst har set Sebastian Vettel gøre det, men når man ser måden Lewis Hamilton har gjort det på, så retfærdigt gør det det hele. Jeg synes også Ferrari og Sebastian Vettel, de kan være stolte, fordi de har haft en rigtig god sæson, og de har gjort det bedste de kunne. Der har været nogle små fejl, men taget betragtning af hvordan det har været over de forgangne år, så har de gjort det rigtig godt. Og ja, det er jo små uheld, der har gjort, at de ikke ender med mesterskabet. Der er nogle udgået og sådan noget, hvis ikke vi havde været så uheldige at få fat i dem. Blandt andet den i Singapore, hvor begge Ferrari'erne ryger af i første sving og sådan noget, jamen så kunne de sagtens have taget den down to the wire og have kæmpet mere om mesterskabet i sidste løb. Af andre ting, så er der de to finder her, Kimi Räikkönen og Valtteri Bottas. Og der vil jeg sige, de har gjort et solidt job. Jeg ved godt, at der er mange, der siger, at Räikkönen ikke er god nok til Ferrari og sådan noget, men det er han, og jeg er sikker på, at man skaber noget ro ved at have ham sammen med Vettel, så det giver rigtig god mening at forlænge med ham. Og Bottas, jeg havde ikke en stor tiltro til ham inden den her sæson, men han har gjort det okay, det vil jeg sige, han har gjort det fint, og han har gjort det, man kan forlange af ham. Så bedre bliver det jo egentlig ikke. De to Red Bull kører. Daniel Ricciardo, han har været meget uheldig, det var han også i det sidste Grand Prix, hvor han udgik, men på den anden side så Max Verstappen har været uheldig midt i sæsonen og sådan noget, hvor han også udgik en del. Så ja, kørerne har leveret rigtig gode præstationer, men Renault-motoren den har fejlet fuldstændig. Så springer vi ned til sådan en som Esteban Ocon, jeg også har lyst til at fremhæve, fordi at han er udgået af et løb i den her sæson, og et løb i hans Formel 1 karriere indtil videre, og i den her sæson, der har han lavet solide resultater. Været i pointene rigtig mange gange og sådan noget, så ja, en solid første hele sæson af franskmanden, og det må jeg sige, det er rigtig flot, for jeg havde heller ikke den store tiltro til ham, må jeg sige, men han har gjort det, han har gjort det over forventning, vil jeg sige. Er andre... Ja, vi skal jo ind omkring de to McLarener, altså jeg synes Stoffel han har gjort det fint, og Alonso han har også gjort det han skal. De har så bare været uheldige, at bilen har fungeret så dårligt som den har. Jeg vil dog sige, at her på det seneste, der er det gået rigtig godt, og de har faktisk leveret nogle rigtig gode resultater begge to. Hvilket godt kan tyde på, at bilen er begyndt eller motoren er begyndt at vise sit værd. Det kunne så både være godt at skifte, for nu skifter de over til Renault for næste sæson, og Honda kommer til Toro Rosso. Hvad kommer der så til at ske? Jeg tror i hvert fald ikke, personligt så tror jeg ikke Toro Rosso kommer til at klare sig så forbandet godt, lige meget hvad. Altså Brendan Hartley er en rigtig god kører, men jeg havde nu nok gerne set en anden kører komme ind i stedet for. Men de har ikke andre, når de ikke vil beholde Kvirt og sådan noget, og Gasly, ja, det bliver spændende at se, hvad han kan, fordi at han har ikke rigtig vist noget Formel 1, men han har
et vinderhjerte, der man skal. Han har viljen til sejr, så får han en bil, der kan være bare lidt med, så tror jeg, han kan blive rigtig giftig. Og nu kommer Honda og Toro Rosso til at kunne lege sammen alene, uden nogen som helst andre. Så derfor så er potentialet der faktisk til, at Toro Rosso kan blive rigtig dygtig, eller rigtig god. Fordi at generelt så har de nogle gode biler. Det har de altid, eller det har de temmelig tit haft. Vi må heller ikke glemme, at Toro Rosso tog den første sejr for Red Bull-koncernen. Den kom i på Monza i 2008, hvor Vettel han vinder og sådan noget. Så selvom Red Bull har ry for gode biler, så skal man altså heller ikke kæmpe sig til Toro Rosso, fordi de har altså faktisk også nogle rigtig fine biler. Det ved jeg godt, det har ikke rigtig noget med det her at gøre, men man kan også se, at vinderen af Formula 1 eSports Championship, han kørte også Toro Rosso, så og der skulle bilerne jo sådan set egentlig være samme kvalitet som i virkeligheden. Så ja, de kan da Toro Rosso, og det bliver spændende at se, hvordan de kommer til at arbejde sammen med Honda. Sidst men ikke mindst, inden vi kommer til at kommentere på de kører, der ikke, jeg ikke tror, der er at finde i feltet, så Haas. Hvad fanden er det for noget? Altså, den ene kører brokker sig hele tiden, og den anden bliver dømt, er blevet dømt som den mest svinske kører i hele feltet. Altså, jeg synes godt nok, de skulle overveje, om de ikke bare lige skulle sige smut med enten hele teamet, eller også bare skifte kørende ud, og så komme ind med nogle nye. Fordi jo, de leverer nogle gode resultater, jo, de laver nogle rigtig dygtige ting, men jeg synes bare sådan, hvis man har sådan en kurve, så synes jeg bare generelt, de trækker dem ned med de ting, de laver. Nu kan man se, i går Kevin Magnussen snurre rundt. Det ved jeg godt, det er hvad det er, men så når man tager de mindre heldige ting, der er med, som der har været der, jamen, hans sæson har bare været skrald. Grosjean har været bedre, han har trods alt banket Magnussen både løbende og kvalifikationen, men han har så bare brokket sig hele tiden, ligesom vi hørte Vettel sidste år, og det klæder bare ikke nogen kører at gøre sådan, så ja, jeg er ikke særlig begejstret for de to Haas-drenge der, det skal jeg være ærlig at sige. Når det så er sagt, så er de nok at finde i feltet næste år. De eneste kører, jeg ikke sådan tror, der er at finde i feltet, det er Felipe Massa, det ved vi allerede, han har sagt stop. Gider ikke køre for lidt mere, eller det giver ham måske godt, men han ville gerne have haft en... Jeg tror gerne, han ville have haft, at Williams har taget en hurtig beslutning og forlænget med ham i stedet for eventuelt at tage Robert Kubica. En beslutning, jeg ikke forstår. Jeg forstår ikke, hvorfor man skal ville tage Kubica, så hellere tage en af de andre. Eksempelvis Pascal Wehrlein, fordi Pascal Wehrlein, han er ikke at finde hos Sauber næste år, det tør jeg godt sige. Og så er det ene sted, der kunne have plads til ham, det er hos Williams, men der har, hvad hedder han, Toto Wolff ud og siger, at der er mulighederne meget, meget, meget små, fordi de åbenbart gerne vil have Kubica. Hvorfor tog du voldsomt ind over det? Det er jo fordi han er Mercedes-chef, og hver dag nævner Mercedes, og Mercedes er også motorleverandør for Williams, så de har noget at skulle have sagt, men når han siger, at det bliver umuligt, jamen så har han nok ret. Marcus Eriksen, det kommer så lidt andet på, fordi at vil Ferrari have en eller to af deres talenter ind hos Sauber? Hvis de vil have en af talenterne ind, så er oddsene på, at det bliver Marcus Eriksen, der får lov til at blive der, sammen med Charles Leclerc, men vælger de gerne vil have Giovinazzi'en også, jamen så vil Marcus Eriksen ud, og så er der heller ikke plads til ham. Jeg har dog sagt, at jeg godt gad at have den der med, at de smed den ene af Haas-kørende ud, og så havde Giovinazzi der, som der har været, som Ferrari har været ude efter, men Haas er benægtet. Og så havde man Leclerc hos Sauber, men det kommer nok ikke til at ske, men lad os nu se, Formel 1 off-season er lang, så der kan stadig måske en masse ting, men det er i hvert fald sådan, det ser ud indtil videre, og ja. Så er det igen at sige tak, fordi I så med, og jeg vender tilbage igen. Jeg tror, med Formel 1, der tror jeg, jeg vender tilbage igen allerede, når de begynder på testen. Og der kunne det godt være, at jeg kunne finde på at lave nogle videoer der. Men i hvert fald tak, fordi I så med, og jeg håber, I vil se med i næste uge, fordi at Kims Motorsport-showen er jo ikke slut. Der kommer stadigvæk en masse andre ting, en masse andre motorsportsbegivenheder, men selvfølgelig ikke med Formel 1. Men jeg håber, I vil se med igen på torsdag, og indtil da, som I har så pænt. Hej hej.